Godmorgen, og jeg har stået op i god tid. Klokken den er 1:15. Det er fordi jeg skal være sammen med en veninde klokken 2, jeg må sige. Så derfor er jeg sgu lige lidt tidligere op og sådan noget. Jeg har totalt meget at rende under øjnene. Og vi skal lige ud med chili med det samme, hvis vi kan finde snoren. Okay, den er her. Hun er godmorgen chili. Godmorgen. Godmorgen til alle jer derude. Sorry, der ikke lige var nogen vlog i går. Men jeg når ikke rigtig at spise noget morgenmad, tror jeg. Kom, hvis der er nogle penge på mig. Lige kan få lidt mad, hvis der er lidt penge på. Det var der ikke. Ja, så er det sgu lige derude, ikke? Ej, men det er okay varmt. Og så tror jeg, at vi ikke engang været ude i 3 sekunder, men altid når vi er ude på. Altid. Det er også lidt lige meget. Det er faktisk meget godt. Det er det, jeg tager på i dag. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Men det, der var planen, det var, at så her klokken 2, der skal jeg være hjemme hos min veninde Sofie. Og så hun bor i Vedbæk, og jeg bor i Østerbro. Så der er lige noget vej. Det er langt væk. Det er bare faktisk det, jeg skal hele dagen. Bliv der. Og hvis man kan høre noget, det bliver så sikkert fucking meget lige nu. Lige meget. Ja, så jeg skulle have noget morgenmad. Og så tænkte jeg, at vi går lige ned i bageren. Godt, nu fik vi lige noget. Jeg har også lige lavet noget bolle, du ved. Og så en chokoladeboussang. Jeg tog bare efter chokoladeboussang med. Faktisk. Fuck mig, jeg ved ikke hvad klokken er. 2 sekunder. 20 over, det vil sige, at jeg skal gå nu. Jeg skal have et tog. 41. Så. Nu tager lige maden med. Jeg kan lige sidde og klippe noget sammen i toget og sådan noget. Jeg filmer lige igen, når det er, at jeg må filme et timelapse i toget og sådan. Det finder jeg ud af. Vi er jo ankommet til Sofies hus. Men der er sådan, åbner sgu ikke rigtig døren. Så man bare gå ind, måske. Så gør vi sådan. Måske kommer man bare ind, jeg ved ikke helt. Jeg står derude i 20 minutter og venter, altså. Hallo? Er nogen hjemme? Så sidder du bare der og drikker vand, mand. Det er for sjovt, det var en joke. Jokes on you. Vi skal have noget vand. Skal jeg vand? Vi er faktisk også lige ude at spille fodbold. Det skal jeg nok filme. Ja, det var sgu lidt for hårdt til... I hvert fald, jeg ved faktisk ikke med Sofie. Er det hårdt, Sofie? Nu er vi også ude af form. Sofie er mest ude af form, selvfølgelig. Jeg har været i form meget lang tid. Jeg træner faktisk hver eneste dag også. Nu går vi ind og sætter os lidt. Hvornår er det, vi skal ud der? Hvad er klokken? Okay, jeg finder lige ud. Hvad er klokken? Okay, 5 skal vi sådan... Klokken er 20 over... 5, 3? 20 over 3. Så der er masser af tid til bare at sidde og slappe af. Nu så jeg lige... Jeg skal i 2G. Her Sofie, hun skal op i 3G. Hun har været i 2G. Og jeg er ikke en hej til matematik. Jeg kan godt finde ud af det. Så er det den her. Den er seriøst. Den er proppet op med alt for andet. Jeg gider ikke. Vi skal faktisk ind til København nu, lige om lidt. Og så skal vi ud og spise noget på sådan noget halløj. Kofoko halløj. Jamen nu er jeg lige kommet hjem til mig selv. Og der er grund til, at jeg ikke har nogen kasket på lige nu. Og viser håret frem. Det er fordi, at jeg har fået en ny kasket. Min far han arbejder bare for Saxo Bank. Men vi var ude og spise på Vækst, som er noget nyt Kofoko, de kører. Noget med et drivhus og sådan noget. Der var også et drivhus inden midt i det hele, var sådan et drivhus, ikke? Og så var Sofies far sådan, han gik sådan ned i drivhuset, han var lige have en fuld oplevelse. Ja, det var meget vildt. Og så fik vi noget lækker mad og tage med, sindssygt jeg er med nu, mand. Vil du være med i vloggen? Du kan bare sige hej, du er min far. Jamen, hvis ikke vidste, hvad min far var, så er det ham Søren her. Dag på dag derude. Vi er snart på ferie. Og min far han er klar, min mor hun er også klar, men hun er ikke så meget med det her vlogging eller hvad. Og så tror jeg også, at vi lige skal ud med chili. Det kan godt være, at vi lige kan tage... Vi tager kameraet. Bum! Ja, så kommer vi lige ud og gå, du. Meget hyggeligt, altså. Det kan I se, hvor dejligt vejr det er. For en gang skyld, så blomstrer Danmark sgu lidt. Gør den ikke? En lille smule. Så bliver bare sådan... Chili, hun er sgu meget glad, men for en gang skyld, så Chili ikke, hun har ikke rullet sig. Det var ligesom der i starten af dagen her, så ruller hun sig der som en ko. Nej, det er mit udtryk, det må man ikke sige. Og så er der lige en lille fancy bil der. Mors dyt. Det er sådan en verbal ting, når man lige kommer her. Så sætter man sig lige ned og så lige... Ja.
Sådan er det med hunden, ikke også? Vino står bare og griner. Hun kan ikke klare det her. Det er også mærkeligt, at jeg vlogger. Det er også mærkeligt, ikke? Men vi skal gå lige en god tur. Så er det ellers tilbage, fordi der er nemlig fodbold klokken 9. Og hvad er klokken nu? Det ved vi ikke. Den er 7:15, og det er klokken 9, det starter. Så vi har lidt tid, men det er vigtigt for mig. Det er Belgien, der spiller nemlig. Vi er ligeglade med det andet hold, fordi jeg har det der EM-hold inde på TV2 jo. Og så er det lidt vigtigt, at Belgien vinder. Selvom det kun er ham der, det Brøgne, jeg har på mit hold. Men han har ikke scoret, han har ikke lavet noget godt. Men jeg skal stadig have point. Ja, det er klart. Meget vigtigt. Men jeg skal nok lige, måske når kampen er i gang, så skal jeg lige lave lidt klip, okay?